Har du nogensinde drømt om at rejse til en af disse drømmedestinationer? Helt ærligt, hvis du ikke har gjort det endnu, er det sandsynligvis af 2 grunde: tid, penge eller nogle gange begge dele. Hvad nu hvis jeg i dag viste dig en simpel måde at gøre den drøm til virkelighed på? Bliv hos mig. Jeg tror, at du, ligesom mange andre, drømmer om at rejse mere og udforske nye kulturer. Måske er du træt af morgens trafikpropper, mangel på frihed og en ny frustration over konstant at skulle udsætte dine drømme. Jeg har været i den situation før. Mit navn er Maggie, jeg er 29 år gammel og gift. Da jeg blev far for 10 år siden, havde jeg mange drømme om at rejse, at lære og at leve anderledes, men virkeligheden var en stagnerende, dagligdag. For meget arbejde, for lidt frihed og en følelse af at fortjene mere uden at vide, hvordan man opnår det. Så mødte jeg en person, der ændrede mit liv. Det, jeg nu vil dele med jer, har givet mig mulighed for at rejse til over 40 lande, opbygge 100% mobilcentreret digital forretning og vigtigst af alt, genvinde kontrollen over min tid og mine finanser. Og gæt hvad? Jeg er ikke rejseekspert, og jeg er heller ikke et digitalt produkt. Og det er netop det smukke ved dette koncept. Det er nemt for alle at forstå. Den mulighed, man opdagede, kom fra en virksomhed grundlagt i 2013, MDB Life, en privat rejseklub. Med over 10 års erfaring, mere end 600 kunder verden over, en årlig omsætning på over $100 millioner og tusindvis af medlemmer, der sparer penge hver dag takket være denne rejseklub. Men det er ikke alt. Denne klub har udviklet noget unikt. Verdens eneste rejseplatform, der integrerer kunstig intelligens. På få sekunder kan du arrangere en komplet rejse. På en rejse og spare hundredvis af euro. Virksomheden er også partner med de største aktører på markedet, herunder MSC, Costa, Ticketmaster, Agri, Jana, Itoa og Eddie Friends. Kort sagt, soliditet anerkendes, og innovation er nøglen. Se selv. Dette er en forhåndsvisning af vores platform og hvor meget du kan spare i dag. Velkommen til Travel Advantage-platformen. Som du kan se på skærmen, finder du alle de tjenester, som applikationen tilbyder. I dag vil vi fokusere på 2 meget specifikke typer rejser. Først er der rejseplanlægger. Du kan designe hele din rejse, hotel, flyer, flyrejse og aktiviteter med blot et par klik på under 20 sekunder for over 2 millioner destinationer og spare hundredvis eller endda tusindvis af euro. I dag bruger vi morgendagen som eksempel fra den 7. til den 13. i måneden. Så det første spørgsmål fra alle er, hvor vil du hen og på hvilken dag? Det andet spørgsmål er, hvor mange personer der deltager i turen. Lad os sige, at der er 2 personer. Tredje spørgsmål, hvilket budget har du? Lav, mellem eller høj? Fjerde og sidste spørgsmål, hvad er dit yndlingsaktivitetscenter? For eksempel svævefartøjsturisme, ekstremsport, byture. Kulturel ture, enhver aktivitet, der er efterspurgt. Og jeg klikker på søg. Hør her, om få sekunder planlægger han min tur til Miami. Vores kunstige intelligens har lige designet en perfekt tur til Miami til os. Vi har detaljerede oplysninger om byen, inklusive et 3D-kort. Vi finder alle hotellerne her, hvordan man booker flyrejser og hele ugens rejseplan. Den første dag blev vi tilbudt adskillige aktiviteter, herunder en tur i Miami City, 5 steder og 4 skovområder, alt sammen inden for 3,5 time. Hvis du vil vide flere detaljer om en aktivitet, skal du bare klikke på den, og du finder straks alle relevante billeder, en oversigt over aktiviteten, hvad der var inkluderet, hvad der vil ske trin for trin, og endnu vigtigere, kundeanmeldelser fra forskellige hjemmesider om denne aktivitet. Tilbage til vores søgning, vil vi have forskellige aktiviteter foreslået til dag 1, også til dag 2. Vi vil foreslå at tage en madtur med et svævefartøj til fods. På dag 3 og 4 har du en tidsplan at vælge imellem for en uge. Lad os nu se på hotelsektionen. Vi starter med besparelser på 45%, 43%, 44% og 39%.
Hvis jeg stopper ved Elsø Hotel Miami, blev dette hotel online tilbudt til $2.800. 24 euro om ugen for 2 personer. For os er prisen kun 1.736 euro om ugen for 2 personer. Vi sparer mere end 1.088 euro. Og jeg foreslår, at vi sammenligner dem direkte på en offentlig platform, som I alle er bekendt med. Vi er på denne offentlige platform. Vi skriver navnet på hotellet i Miami. Selvfølgelig på denne samme dag. Og på denne platform fandt vi faktisk det samme hotel til 2,19 euro om ugen for 2 personer plus 630 euro i skatter og gebyrer. Det er i alt 2,82 euro om ugen for 2 personer. I mellemtiden kan du hos os få det for 1,74 euro om ugen for 2 personer. Og selvfølgelig vil der være hoteller fra 1 til 5 stjerner. Så kan du booke den type hotel, der passer dig. Og selvfølgelig, lad mig gentage, her bruger jeg Miami som eksempel, men I har over 2 millioner destinationer tilgængelige. Nu går vi videre til den anden fane, som jeg vil dele med jer i dag, nemlig livserfaring. Livserfaring refererer til rejsepakker, der er skabt af virksomheden. Hvor du finder et hotel med mindst 4 eller 5 stjerner, plus morgenmadsmuligheder som morgenmad. Hver livserfaring er unik, med forskellige tjenester inkluderet. Hvis vi tager de nuværende eksempler i vores katalog, ville vi finde Danu Marrakech, Mediterranean Cruises, Malaga, Mexico, Malaysia, Aegean, Punta Cana eller endda Strasbourg, Orlando, Lapland, Montreal, Rom, Rio. For dem, der aldrig har drømt om at deltage i karneval i Rio, tilbyder vi det i vores katalog. Lad os se nærmere på det, 5 dage og 4 nætter, plus 605 point hver for ferien, og vi vil kunne bruge det, vi kalder loyalitetspoint. Dette er meget vigtigt. Du optjener månedlige belønninger relateret til dit medlemskab, hvor et point er lig med $1. Så her vil jeg kunne udlede $300 til min ferie. Forestil dig, at jeg kun skal betale 300 euro for en ferie til karnevalet i Rio, og så se, hvad der er inkluderet. Ved at klikke på livserfaring vil du kunne få alle detaljerne om denne rejse. Her skal vi tilbringe 5 dage og 4 nætter på hotellet inklusiv morgenmad og et deluxeværelse. Boligcentre udført efter ønske. Og du vil have mange andre detaljer, billeder af hotellet. Du vil også få udleveret en daglig plan. Alt er beskrevet. Og hvis jeg vil booke et værelse her, klikker jeg her. Book en dato. Jeg gik til den sidste bookingside. Jeg var på et stadie, hvor jeg kunne bruge mine loyalitetspoint, og det samlede beløb, der skulle betales, var 345 euro efter fradrag af pointene. Og angående livserfaring, har jeg kun vist dig en lille del af vores katalog. Vi stoppede i Rio. Men hvis jeg går til tredje side i kataloget, finder vi måske andre drømmedestinationer som Saniba i Tunesien. Vi kunne også tage til Kincaron, Jordan, Ravik, Sardinien og mange andre destinationer. I gennemsnit lanceres 3-5 nye live experience-destinationer hver måned. Men der er noget endnu bedre end det. Forestil dig, at du introducerer denne klub. Et globalt marked til en værdi af milliarder af dollars af turisme. Og kunstig intelligens-teknologi har ændret tusindvis af menneskers dagligdag. En mulighed for at skabe din egen digitale forretning enkelt og globalt. For at sige det klart, så er vi ved at opbygge verdens første rejseklub og digitale mulighed. Ved blot at henvise klubben kan du tjene direkte provisioner, modtage hurtige bonusser, generere passiv indkomst og endda vinde en bilbonus. Dette er en virksomhed, der er designet til at være skalerbar og tilgængelig for alle. Du kan optjene forskellige bonusser inden for strukturen blot ved at henvise platformen. Den første indtægtskilde tiltrækker kunder. Når du henviser et nyt medlem til klubben, tjener du $80. Og denne bonus kan stige. Du kan tjene op til $200 for hvert medlem, du henviser til platformen. Anden indtægtskilde lynstartsbonusser i løbet af de første 21 dage, hvis du foretager 6 kundehenvisninger til platformen,
vil virksomheden betale dig en bonus på $450. Forestil dig, at du henviser 6 kunder i løbet af de første 21 dage. Det vil give dig i alt $930 plus kundeerhvervelsesprovisioner i de første 21 dage. Vores tredje indtægtskilde er vores bilbonus. Af din kundeportefølje vil virksomheden give dig en månedlig bonus på $500 til at købe, lease eller leje et køretøj. Nu er det vigtigt at forstå, hvad min kundeprofil omfatter. Som du kan se på billedet, lad os sige, at jeg personligt introducerede platformen til 3 personer, og disse 3 personer introducerede den også til et par personer omkring dem, som de kendte, som nød at rejse eller generere ekstra indkomst. Min kundeliste vil omfatte personer, jeg har anbefalet både direkte og indirekte. Og når jeg når 50 medlemmer, modtager jeg min bonus på $500. Den fjerde indtægtskilde er passiv indkomst. Her har du mulighed for at udvikle din karriere og tjene en månedlig indkomst. På første niveau, med en kundeportefølje på 3 medlemmer, vil du modtage $120 om måneden. Det andet niveau, guld, med en kundebase på 12 medlemmer, koster $300 om måneden. Niveau 3, platin, 30 medlemmer, $450. Dernæst har vi titanium på $750, jade på $1200, palle på $2400 og mar på $4500. Det vigtige at forstå her er, at du vil have forskellige niveauer, der passer til hver persons mål og ambitioner. Hvis du leder efter en ekstra indtægtskilde, så tjek sølv til titaniumniveauerne. Hvis du ønsker en sideindkomst, så tjek niveauerne fra J til Ruby. Og hvis du har ægte ambitioner og ægte beslutsomhed, får du spændende niveauer som Sir Diamond, Double Diamond, Triple Diamond, Blue Diamond eller endda Black Diamond. Det eneste, jeg vil påpege her, er, at dette selvfølgelig ikke skete naturligt. Du skal arbejde hårdt, være disciplineret, have en langsigtet vision og frem for alt være villig til at lære. For at drage fordele af alle disse fordele, har vi skabt en formel kaldet Turbo Pack. Det giver dig adgang til alle tjenester og muligheden for at dele din platform med 4 nære venner eller familiemedlemmer. Det starter ved kun $585. $188, så er det $120 om måneden. Men det her er den bedste del. Dine $120 hver måned bliver ikke brugt, de bliver konverteret til loyalitetspoint. Og endnu bedre, vi giver dig det dobbelte af det samlede antal loyalitetspoint, hvilket svarer til $240. Kort sagt betaler du penge hver måned, men du får dobbelt så meget som den værdi, der kan bruges til rejser. Og hvis du stadig undrer dig, ja, men hvad med det månedlige medlemsgebyr? Svaret er simpelt. Du skal blot anbefale 3 medlemmer til klubben, så betaler du udelukkende for dit medlemsgebyr. Derudover har du en klub hvert år. Muligheden for at bruge 100% af dine loyalitetspoint på en af destinationerne i porteføljen er livsoplevelser. Som følge heraf får du lov til at rejse gratis hvert år og samtidig udvikle en ekstra indtægtskilde. Efter at have gennemgået alt dette, har du 2 muligheder. Luk først denne video og vælg ikke at foretage nogen ændringer i dag. Et år senere, se tilbage og sig til dig selv, at du burde have grebet denne mulighed. Den anden mulighed er at slutte sig til os nu. Begynd at rejse på et budget, opbyg din egen digitale forretning og grib den frihed, du fortjener. Tusindvis af mennesker har gjort det før dig. Det eneste spørgsmål er, bliver du den næste?